høre det også de bagerste. Ja, Arne, du kan også. Ja, min oldefar, Christoffer Ludenhøg, han var redaktør på Langelands Tidende, og han var rigtig god med ord. Han sendte tit digte og små historier ind til aviserne og fik dem optaget. Og da han var nogen af 90, der vandt han en konkurrence, som Stanley Stål udskrev sammen med en yngre kollega. Og de vandt det på denne her Stanley Stål nævnyttigt værktøj. Der var han nogen af 90, det var godt gået, ikke? Han skrev den søndagen i advent, skrev han i Langelands Tidende en lille artikel, som man kaldte fyndord, efter et udtryk af Grundtvig. Og den første søndag i advent, det vil sige den dag, hvor vi står her nu, der handlede det altid om et bestemt one-liner hos Grundtvig, som har været vigtig i min familie altid. Og den lyder sådan her: lys uden varme er helvedes kval. Og det Grundtvig mente, det er, at det er ligegyldigt, hvor meget man kloger sig, hvor præcis det er. Hvis der ikke er hjerte med, så bærer det ikke særlig langt. Og jeg synes, at vores byfornyelse, som vi jo nu ovenikøbet har fået en pris for, den er et eksempel på, at det er lykkedes at forene en slags klarhed og sund fornuft med noget, der har med hjertet at gøre. Det er dybere end bare ansigtsløsning, det der er sket for byen. Det synes jeg er tydeligt også for os, der bare har nydt det lidt ude på sidelinjen. Jeg synes også, det er symbolisk på, at det går dybere, at de renoverer kloakkerne nu. I vores familie, der er vi i hvert fald to børn, både den lille Daniel og den store dreng her, der ikke synes, at de behøver at skynde sig så meget, fordi det er rigtig sjovt at se de store maskiner, og det er rigtig hyggeligt at snakke med håndværkerne, og det er også specielt at få et kig ind i, hvad der ligger så dybt nede i jorden. Det bliver sikkert bare den her ene lejlighed. Den anden søndag i advent, der skrev Christoffer Ludenhøg altid med udgangspunkt på denne her hos Grundtvig, som vi alle sammen kender. Og der har I rigdom, vi drevet det vidt, hvis få har for meget og færre for lidt. Og det tænker jeg altid på ved juletid, hvor vi jo alle sammen bruger en hel del penge. Det er alligevel specielt, at man på Grundtvigs tid, altså Grundtvig selv, og så også min oldefar, længe inden velfærdsstaten, havde blik for, at virkelig rigdom, det handler ikke bare om, hvor meget et land har, men også, at det er fordelt på nogenlunde fornuftig måde. Christoffer Ludenhøg, for ham var julen rigtig vigtig, og han havde nogle bestemte traditioner. En af dem var, at familien klædte sig altid pænt på. Det gjorde man også hos os, indtil jeg var en stor dreng, så fik min lillebror og jeg nystrøget hvide skjorter på juleaften. Og det var noget, der gik tilbage til Christoffer Ludenhøg. Og så ville han selv lave de brunede kartofler. Han var ikke tilfreds med at lave dem, sådan som vi laver dem i dag, hvor man vender dem i smør og sukker. Han kogte dem langsomt i meget sød oksebouillon. Sådan så oksebouillonen trak ind i kartoflerne, og til sidst var vandet fordampet, og så glaserede sukkeret til sådan et fuldstændig jævnt spejlglat lag udenpå. Jeg har prøvet en enkelt gang, det tager meget lang tid, men det smager fantastisk. Christoffer Ludenhøg, han blev enkemand i en ung alder, men så giftede han sig med sin husholderske, som han kaldte Gumma. Vi har altid brugt mange øgenavne i familien. Og de havde et meget dybt og smukt kærlighedsforhold, helt frem til hun døde. Hun fik polio og sad i rullestol. Men juleaften, mens kartoflerne de kogte ind, og anden var i ovnen, så skubbede han hende i kørestolen ud i Rudkøbings gader, og nød det, han allerbedst kunne lide ved juleaften. Nemlig den særlige stilhed og fred, der ligger over hele landet. Man kan mærke, at det er en hel nation, der i nogle få timer, kun på den tid af året, bliver helt stille og fredelig. Og en gang skete der så det, at han kom tilbage, og han så til sine kartofler, så gik der ind i hans kat. Han havde en kat, som han elskede, der var opkaldt efter den russiske komponist Mussorgsky. Og den sov hver nat over hans hals hele natten. Dengang sov man i iskolde soveværelser. Jeg kan lige så tydeligt huske, når jeg besøgte mine bedsteforældre. Man kom ned i en seng, der var ligesom en køleskab. Og så fik man en tyk dyne over sig, der var stoppet med høns, hele høns. Meget tunge dyner.
og Christoffer Ludvig, han sov så altid med Mussorgsky hen over halsen som en pelskrave. Og han var meget god mod dyr, så katten den fik an hver jul, og det vidste den, så den var helt op at køre. Og når de så tændte træet, ligesom vi skal om lidt, de tændte træet, så de stod og brændte, mens de spiste. Det har man altid gjort i vores familie. Så nogle gange i løbet af aftenen måtte vi skifte alle lysene. Og katten, den var så kommet så meget op at køre, så den sprang op i juletræet, da den var blevet tændt, og så gik der ild i dens pels. Og den får sig stadig ud i køkkenet for at få hjælp af Christoffer i Ludvig, og I ved, hvad der sker med en ildebrand, hvis man løber. Der kommer mere ild til. Så det vil sige, katten, den var pludselig en ildkugle. Og Christoffer Ludvig, og så råbte husholdersken, som var blevet hans kone, Hød, råbte hun, hun kaldte ham Hød. Hød, katten brænder! Og Christoffer Ludvig, han tog et skridt ind i stuen, og så flåede han med en bevægelse sin hvide skjorte af. Alle knapperne sprang. Manchetknapperne sprang. Han havde bare overkrop, og så slog han den hvide skjorte rundt om katten og tog den ind til sig, og så var ilden slukket. Og katten havde ikke ét brandsår. Det var bare det yderste lag af pels, som var blevet svedet. Og så blev det en god jul alligevel. Det er det billede, jeg vil give med til jul. Jeg kan så godt lide det selv. I provinsen, ikke? Og så det kærlighedsforholdet mellem Hyd og Gumma. Og så vi har pyntet os pænt, og anden er ved at være sprød. Men hvis der er nogen, der er på skideren, så kan vi alligevel flå den hvide skjorte af og hjælpe dem et øjeblik. Der er en måned til alligevel rigtig glædelig jul. Det er meget lille af helt, det er meget lille af helt, det er meget lille af helt.